Roskilde! Nå, der er jeg. Hej. Velkommen til Camp Dagligstue, ja. Der er sket det sjove, at da jeg slog teltet op, der fandt jeg en af de indvendige sidelommer. Nogle guldnede sider. Faktisk helt overdrevet guldnede. Og det viser, at de indeholder en mærkelig historie, som jeg gerne vil læse op. Grænseløs Roskilde. For helvede, hvor er der langt. Kurt pustede under vægten af det gamle villatelt, rygsækken og den kasse øl, han bar sammen med sin kammerat Eddie. Lad os vente lidt her. De satte deres ting midt i brandbæltet, der adskilte to tæt pakket kvadranter fyldt med teltet. En varm vind blæste støv og lugten af daggammel urin ind i deres næsebor. Eddie skyggede for solen med sin hånd, mens han spejtede ud over de endeløse rækker af telte. Tror du snart, vi finder en plads til teltet? Ræk mig lige en pils. Eddie gav ham en øl. Der lød høje brøl og musik fra en nærliggende lejr, og de kunne se nogen, der hoppede vildt op og ned. Eddie kom til at tænke på en udsendelse, han havde set på Discovery om glemte naturfolk i Amazon-deltaget. Det var deres første tur på Roskilde Festival. Kurt var opkaldt efter Kurt Cobain. Hans mor havde fortalt historien 1000 gange. Hvordan han var blevet undfanget om aftenen, efter Nirvana havde spillet på orange scene. Men der var noget galt med historien, for Kurt var 23, og Nirvana spillede i 92, havde han set på festivalens hjemmeside. Han var vant til morens små løgnehistorier, men de gjorde ham alligevel rasende. Eddie var opkaldt efter Eddie Skoller, fordi han er sådan en pæn mand og sjov, havde Eddies mor sagt. Efter at Eddie havde mødt Kurt, var han begyndt at fortælle, at hans forældre havde vildt sex under Pearl Jam-koncerten på Roskilde, og derfor havde opkaldt ham efter Eddie Weller. Han var født i efteråret 90 og så en del yngre uden Kurt, så han kunne sagtens gå for at være 20 år. Men hans far var revisor og jazzentusiast, så pladesamlingen hjemme i Hellerup bestod mest af gamle Miles Davis-plader fra 80'erne og Eddie Skoller-shows. Tulina skulle også skoller, havde Kurt engang sagt, og rodet rundt i hans mørke, krøllede hår. Kurt var selv høj og lyshåret og robust bygget som en svensk ishockeyspiller. En gang havde han reddet Eddie fra nogle alvorlige bank i skolegården. De gik i 8. klasse, og Eddie havde ved et uheld væltet en knæller, der tilhørte en af drengene fra 9. Senere på dagen, da Kurt og Eddie fuldes hjem fra skole, ventede tre af knallertrødderne. Skal du ud og ødelægge min knallert? Havde en af dem sagt, og givet Eddie et hårdt skub, så han mistede balancen i samme øjeblik, hvor Kurt over ham, med et knytnæveslag i ansigtet og et spark i brystkassen. Han er jo psykopat, havde de råbt efter Kurt, mens de løb deres vej. Eddie tænkte stadig på den eftermiddag en gang imellem. Bagefter havde de været hjemme hos ham, og hans mor havde serveret nybagt franskbrød med ost og hjemmelavet solbærsyltetøj. Må jeg godt låne din mor med hjem en dag, havde Kurt spurgt, mens Eddies mor hørte det. Hun havde grinet næsten lige så højt, som når hun hørte Eddie Skoller shows. Det havde været en god dag. Hey! Kurt nikkede i retning af en pige med kort lyst hår og røde solbriller, der kom gående alene ned gennem brandbæltet. Hun havde en hvid t-shirt og nogle afklippede jeans på. Hun så ud til at være i god form. Hendes muskuløse lår og baller var pakket stramt ind i nogle hullede shorts, der så ud som om de kunne eksplodere når som helst. Hun gik lige forbi dem. Eddie fulgte hende med øjnene uden at sige et ord. Kurt løb ind foran hende. Hej, ved du hvor der er plads til vores telt? Næh, det er rigtig fyldt lige her. Hun talte med en jysk accent. Det her er min homie. Han lagde armen på skuldrene af Eddie, der var kommet ind til dem. Eddie stirrede stadig på de sprængfarlige shorts. Han lagde mærke til, at hun lugtede af jasæppe med citrus og ikke af øl og sved, som han havde regnet med. Vi har brug for en teltplads, hvor vi kan feste 24-7. Et grænseløst sted, hvor alt kan ske, hvor vi forsvinder i en rus og bliver bygget op på ny. Pigen skubbede sine røde solbriller op i panden. Er I så nogle feststaber? Kurt smilede bredt. Vi er ridder af den nøgne sandhed. Vi går til grænsen hver gang. Han lavede et V-tegn med fingrene og prikkede til Eddie, der blev revet ud af sin trance. Ja, vi går i shorts til grænsen. Eddie svedte i solen. Det jeg mener er, vi har aftalt, at i år går vi helt til grænsen her på festivalen. Alle dem vi møder skal kunne huske os bagefter. Ej, det lyder cool,
Jeg hedder Sanne. Hey, det er jo ligesom hende, Sanne Solonumsen. Kurt blinkede til Eddie og fortsatte. Jeg hedder Kurt, ligesom Kurt Cobain. Og det her er Eddie, ligesom i Eddie Skoller. Skoller? Er ham den sjove med krøllerne? Nå, men vores lejr er lige herovre. Hun pegede på lejren med den høje musik. Jeg kan spørge, om I har plads til flere telte. Kommer I? Kurt og Eddie hankede op i deres bagage og fulgte efter Sanne. Da de nåede udkanten af lejren, vendte hun sig om. Jeg skal først finde min storebror. Det er ham, der ved, hvor mange vi bliver i alt. De satte deres ting ned igen. Det er helt ok, Solenumsen. Vi har ikke travlt. Sanne forsvandt ind mellem teltene. Kurt vendte hovedet og spildte næsebordene ud. Har lugter af røg. Jeg er tilbage om lidt. Han forsvandt hurtigt ind i et stort telt dækket af præsendinger, der lå på den anden side af brandbæltet. Eddie satte sig ned på ølkassen. Et stykke væk kunne han høre Sweet Dreams med Marilyn Manson blive spillet for fuld knald. En hel lejr skrålede. Some of them want to use you. Jeg kan ikke finde ham. Sanne stod foran Eddie. Men jeg tror godt, vi kan finde en plads til jer. Hun smilede. Eddie kunne føle det helt ned i maven. Sig dog noget, tænkte han. Vær en verdensmand. Jeg flytter snart på kollegie. Inden i København? Jeg er ude på Jagtvej. Ej, hvor sejt. Jeg kunne vildt godt tænke mig at flytte til København. Eller Aarhus. Sanne tog solbrillerne væk fra panden og rettede lidt på håret. Har du så en kæreste, der flytter med? Næh. Hun smilede igen. Eddie lod øjnene glide ned for hendes ansigt ned til de hullede shorts. Pludselig bippede de. Eddie for sammen som en tyv, der var taget på færds gerne. Sanne rakte hånden ned til bukselommen og hævde sin mobil frem. Hun kiggede på den. Jeg bliver altså nødt til at gå. Min storebror venter ved en af madboderne. Jeg er tilbage om en halv time, så kan vi finde ud af, hvor jeres telt skal stå. Sanne puttede mobilen i lommen og begyndte at gå ned ad brandbæltet. Eddie fulgte hende med øjnene. Da hun drejede ved den første krydsende vej, vendte hun sig og vinkede. Eddie vinkede igen. Han følte sig blød indvendig. Han lagde sig i græsset med hovedet på rygsækken og slappede af, mens han lyttede til de mange lyde. Folk, der snakkede og grinede. Højlytte råb for unge testosteronspændte mænd. Heavy rock fra en ghettoblaster. Jeg er super forberedt i år. Hat, briller, jakke. Den sejeste gentleman style. Og skulle der komme nogle tøser forbi, så har jeg masser af det saftevand, de drikker jo. Det kommer jo nok til at vælte ind. Tilbage til historien. Eddie ligger i græsset og lytter til festivalens lyde. Skolderdrengen, har du savnet mig? Kurt rodede rundt i Eddies krøllede hår. En duft af chat bredte sig. De var skide flinke inde i det telt. Han pegede på teltet med præsendingerne og tog sur en joint. Hvad er der sket med Solonumsen? Hun er gået for at mødes med sin bror. Vi kan nok godt være her. Der bliver genskruet op for musikken i Sandes lejr. En tynd mand i bare overkrop kom vaklende hen imod dem. Det så ud som om han kom fra lejren. I den ene hånd holdt han to dåseøl, og i den anden et stykke af et nedløbsrør. Pupillerne i hans øjne var små. Han holdt dåseølene helt op i hovedet på Kurt. Dansk øl, det er bra. Kurt smilede. Jeg er fra Bornholm. Vi drikker ikke øl, vi ryger kun den fede. Han talte med den bornholmske accent, han ofte havde brugt til at drille sin halvbror. Du ser sgu da med en øl i hånden. Skal du mærke Thors hammer? Det er turbokongen, der giver. Manden med ølene talte nu med jysk accent og pegede på det røde varemærke på dåserne, hvor der med hvid skrift stod Thor. Siger du, at vi Bornholm ikke kan drikke? Så det er fordi, du aldrig har mødt Bornholmsmesteren i druk? Kurt pegede over på Eddie. Han vil gerne udfordre. I Bornholm mener, at turbokongen er en svag pissende tynddrikker. Kom det fra Eddie, men han nåede aldrig længere. Tormanden råbte i retning af lejren. Vi har en udfordrer til Turbo. Der lød høje råb fra lejren, og en håndfuld unge mænd kom hujende ud til Kurt og Eddie. De dannede en halvcirkel omkring dem.
En stod med en cigar i munden, og en anden vaklede og hældte det meste af sin dåseøl ned af sig. Der bredte sig en lugt af gammelt surt værtshus. Tormanden henvendte sig til en i flokken. Turbo har allerede hævet 34 stifter ned, siden vi står op. Er det ikke rigtigt, Turbo? En fedladen, svedig ung mand gik frem mod Eddie og Kurt. Han var næsten 2 meter høj og vejede på den gode side af 100 kilo. Han tog nedløbsrøret ud af hænderne på tormanden og begyndte at fylde dåseølene ned i det. Inden røret var lukket af, og der sad en gummislange med en hane, der kunne åbne og lukke for ølet. Kan du tage en trippel? Ordene kom langsomt og dreven på jysk. Eddie havde aldrig drukket øl af et nedløbsrør. Når han havde fået øl derhjemme, var det altid i særlige glas med ølproducentens navn udenpå. Det gik hans far meget op i. Selvfølgelig kan det. Han er fra Bornholm. Kurt brød ind og tømte resten af sin øl ned i rør. Eddie, kom resten af din øl ned i det lille bitte rør. Hov, der kan altså være 5-2 dernede. Protesterne havlede ned fra jydeflokken omkring dem. Kurt smilede bredt. Et smil Eddie havde set før. Et smil, der gjorde ham nervøs. Det er hvad vi på Bornholm kalder for et ganske lille rør. Kurt tog Eddies øl og tømte den ned i røret. Turbokongen løftede nedløbsrøret højt op i luften, så gummislangen i bunden hang og dinglede ud for Eddies ansigt. Er du klar? Hvor åbner man for ølet? Først skal du tage slangen i munden, så skal jeg nok åbne. Eddie tog enden af gummislangen ind i sin mund. Turbokongen drejede på hanen, og Eddie mærkede, hvordan hans mund på mindre end en sekund blev fyldt med øl. Han begyndte at drikke. Øllet pressede hans kinder ud som balloner, og han kom til at tænke på billedet af Dizzy Gillespie, hans far havde hængende derhjemme. Det føltes, som om øllet var på vej ud af næsen og øjnene på ham. Han kunne mærke, hvordan øl sivede ud af mundvigene, og kun ved at opbyde al sin koncentration, kunne han holde slangen i munden og fortsætte med at drikke. Det hele varede vel 5-6 sekunder, så slap han gummislangen. Gud! Ordet kom midt i en lang rumlende bøvs. Jyderne nikkede til hinanden, og et par af dem løftede en tordåse til hilsen og drak. Turbokongen sænkede nedløbsrøret. Hey, tøsser! Hvad siger I til at møde en rigtig gentleman? Jeg har mødt en. Livet er for kort. Det, som jeg hører dem sige, er, at de skal lige tænke lidt over det, og måske hjem og skifte til noget pænere tøj. Og i virkeligheden, livet er jo ikke kort. Livet er jo langt og fantastisk for os gentlemen. Nå, vi må videre. Eddie har lige tømt nedløbsrøret. Hvor blev din kammerat af? Kurt var væk igen. Eddie så sig omkring. Hvor var han? Han tænkte et kort øjeblik, at nu havde både Kurt og Sanne forladt ham. Fra nu af var turbokongen og tormanden hans bedste venner, og resten af festivalen skulle han drikke øl af nedløbsrøret, bøvse og råbe skål på jysk. Han ville næsten ønske, at hans far var der med en leffe og nogle pæne matchende glas. Hvordan skulle en Hellerup-dreng som ham selv blive en del af jydeflokken? Han måtte i det mindste sige et eller andet jyderelevant. Hvordan var høsten i år? Høsten? Tormanden knep øjnene sammen. Hvad snakker du om? I høsten sidste var jeg på bistandskontoret. Kurt dunkede tormanden i ryggen. Han stod grinende bag ham med 3 øl i hånden. Hvad så? Er turbokongen klar? Det er helt sikkert. Er der ingen, der henter 3 tår? Kurt pegede på de 3 øl, han havde i hånden. Når han kan tage turbokongen, så skal han være til at drikke en ordentlig øl. Ikke det der tårpis. Turbokongen, ikke turbor. Jamen, derfor kan man godt drikke en ordentlig øl. Uden at vente på svar, tog Kurt fat i nedløbsrøret og hældte de 3 øl op. Han rakte røret tilbage til tormanden. Klar. Tormanden tog imod røret og hævede det i vejret. Så viser du dem, hvordan det skal gøres, Turbo. Turbokongen tog fat i gummislangen, blinkede til gutterne og tog slangen i munden. Tormanden drejede på hanen. Turbokongens kinder blev lidt udspillet af presset fra væsken i røret. Der var det, som om det hele eksploderede. Turbokongen spyttede slangen ud, og en gullig væske sprøjtede ud over det hele. For helvede! Turbokongen gik i knæ og hostede og spyttede.
Hvad er der galt, Turbo? Pis. Turbokongen hev efter vejret. Haha, øl var vist for stærk. Kurt var syg af grin og glemte hele at snakke bornholmsk. Den er ellers hjemmebrygget, ha! Tormanden stirrede vredt på Kurt. Har du fået for meget øl, Turbo? Nej for helvede, det er pis. Svinet har pisset i ølen. Hele jydeflokken trådte et skridt væk fra turbokongen, der lå på knæ i græsset med pis drivende ned ad kinderne. Hvad fanden? Sådan en svin! Tormanden trådte helt hen til Kurt. Kurt rettede sig straks op og gav ham et skub i brystet, så han måtte træde skridt tilbage. Hvad fanden har du gang i? Tormanden råbte ordene med en grov, aggressiv røst. Kurt virkede uberørt. I er vant til at drikke det der torpis. Han sparkede til en tordås, der lå på jorden. Jeg plejer altså 500 kroner for en golden shower, så tænk på det som en gratis omgang. Flere af jyderne bevægede sig hen mod Kurt. Tag deres ting. Eddie sprang op fra sin plads i græsset bag Kurt. Hans hjerte hamrede løs ved tanken om, at de ville miste teltet og deres bagage. En af jyderne havde taget fat i hans rygsæk. Eddie følte det, som om der blev sendt 1000 volt igennem ham. Han sprang hen og kropstaklede jyden, så de begge faldt til jorden. Han greb lynhurtigt rygsækken og så sig om. Teltet lå ved siden af. Han fik fat i snoren til den stofpose, det lå i, og begyndte at løbe væk. Teltet hoppede op og ned, mens det gled hen over den ujævne græsmark. Kurt havde også fået fat i sin rygsæk og indhentede ham hurtigt. Smid lortet, han pegede på teltet. Vi har ikke tid til at få det med. Eddie gav slip på snoren. De kunne høre nogen bagved, der råbte på jysk. Eddie satte farten op. Hver gang de nåede til enden af en kvadrant, drejede de og løb ned ad tværvejen for at ryste forfølgerne af. De hev begge efter vejret, mens de løb og løb. Til sidst kunne de ikke længere høre nogen bag. Fra en position højt over teltpladsen kunne man se to unge mænd løbe og dreje. Løbe og dreje som to små rotter i en solbeskinnet labyrint af teltet. Hvad mon skæbnen mere har i tankerne for vores to venner, nu hvor festivalen lige er begyndt?